Morten Damgaard, tillykke med en flot spillet kamp. Jo. Var det hårdt? Ja, det var det. Du spillede 60 minutter. Ja, men sådan også, han har trænet os godt, så slemt var det faktisk heller ikke. Så stor cadeau til ham. I op mod TMS Ringsted, og den er jo som bekendt med en uafgjort 27-27. Hvad giver det fornemmelse her efter kampen? Vi skal tage med, vi får det ene gode point, og vi kæmper en fandens krig, og det er faktisk pisse fedt at se, at vi rykker så meget sammen i bussen. Selvfølgelig vil der være udsving, og det er der også, men vi skal tage med, at vi får det ene point, og vi kæmper som et hold og står sammen som et hold, og hver mand tager en kugle for hinanden, så det er super fedt at spille. Ja, det er vel indsatsen, som man i virkeligheden skal fremhæve her? Ja, lige præcis. Alle giver sig 100%, og det er fantastisk. Selv publikum, altså, det er den 8. mand for os, som helt klart giver det ekstra inde på banen. Så pisse fedt, at de er så meget med i dag. Du bliver kåret til man of the match og står fantastisk i forsvaret, så tak og tillykke med det. Er du i superform lige nu? Hvad er det, der gør det? Ja, jeg tror, jeg har førhen der har jeg måske stresset lidt for meget over, at jeg har skulle ind og præstere, og nu har jeg fået lidt mere snor og fået lidt mere tillid fra trænerne. Det gør også, at jeg kan slappe lidt mere af, både når vi træner og når vi skal spille kamp, så det ikke ligger hele tiden i baghovedet, at jeg skal ind og præstere nu. Men man kan tage lidt mere stille og roligt, finde balancen og arbejde ind i kampen. Betyder det noget, at du så spiller sådan 60 minutter, altså hele kampen nu? Helt klart. I stedet for, hvis man sidder ude i 20 minutter, så... Altså, det er svært at komme. Kan det godt være svært nogle gange at skulle komme ind i kampen, fordi så skal man lige blive varm igen, og man skal lige bruge et totalt angreb måske på lige at komme 100% i gang. Og så er det bare fedt, at man bare kan køre igennem hele tiden. Og så når vi træner så godt og kører så meget på, når vi træner, så kan man sagtens tage 60 minutter, i hvert fald for mit vedkommende, og det kan man også for alle andre. Så. Nu nævnte du lige det der med at stå sammen i bussen og kæmpe for det. Er der andre ting, der sådan lykkes rigtigt i dag? Ja, vi holder bolden rigtig godt gang. Vi har rigtig god tålmodighed, synes jeg. Og det skal vi også bare tage med til næste kamp mod Frederikshavn, hvor vi også bare skal løbe med dem. Og så bare holde os til vores spil, vores stil. Ikke falde ned i deres tempo. Så det skal vi bare tage med. Og så skal vi bare blive med at løbe. Hele tiden presse de andre, så de bliver trætte. Men tak for en underholdende kamp, og tillykke med, at du bliver man of the match. Jo, tak.